Åh, det var mor, var. Så du det, hun med? Det var mor. Så nu kommer Papi. Han gjorde det! Yay! Ej, der var regnbue. Han lavede en regnbue! Yay! Yay! Papi lavede en regnbue. Hov, lige hvad? Nej. Stopper du lige med det samme det der? Flot. Papa Nicolas lavede en lille en. Lavede han en lille regnbue? Man kunne godt se far. Papi, du lavede regnbue, papi. Far, Han kan ikke du høre. lavede en regnbue. Hvor er de seje, hva'? Papi, far skal prøve igen. Papi, kom op. Vi har lavet en regnbue. Han skal prøve igen.